Okay, det her det er altså en virkelig ubehagelig video. Jeg tror, det er 4. eller 5. gang, jeg filmer det. Så den her gang, der får jeg selskab af min røde saftevand. Og så prøver jeg lige igen. Den handler egentlig om det spørgsmål, jeg bliver stillet ret meget i mit privatliv. Og det er, hvordan jeg har nået dertil, hvor jeg er i mit liv. Specifikt den succes, jeg har opnået, både i sport og i karriere. Men jeg kan lige prøve at lave en video om det alligevel. Og så kan jeg måske sende det her link til folk fremover, i stedet for at sidde og stroke min egen ego. Lige hurtig opsummering om, hvad folk mener med min succes, så er det, at jeg har dyrket sport på høj plan i lidt over halvdelen af mit liv. Og som I måske så i en tidligere video, så har jeg også de seneste år tjent rimelig fint. Så nej, det er ikke fordi jeg er tech-CEO med milliarder eller noget som helst, så jeg ved ikke lige, om jeg fortjener de flotte titler. Men regardless, der er faktisk en ting, og det starter egentlig med skumfiduser. Det blev lavet af en forsker, der hedder Walter Mischel på Stanford University, og han havde et eksperiment, hvor han tog en masse børn i alderen fra 4 til 6, og så gav han dem en skumfidus og sagde basically, du kan spise den nu, eller du kan vente et kvarter og få en til. Og her der kunne man så lave et studie over, hvor mange børn kunne vente, og hvor mange kunne ikke vente. Og det i sig selv er ikke særlig spændende. Men det her, det var altså 1960'erne, skal man huske. Og der er sket meget siden. Man kunne se rimelig hurtigt, at de mere impulsive børn, jamen de havde større tendenser til at klare sig dårligere, når det kom til karakterer. Og de var faktisk også mere tilbøjelige til at være overvægtige. Men hvordan er det relevant senere i livet? Og her synes jeg, det er super interessant. Der blev lavet nogle follow-up studies senere i livet. Og den korte og den lange er, at de her mennesker, der ikke kunne vente, de havde en større tilbøjelighed til at være kriminelle, til at blive skilt fra deres partner, klare sig dårligere på universitetet og have lavere SAT-score. Generelt så bliver alle aspekter af dit liv bare værre, hvis du tænker på, hvordan du har det lige nu og her. Altså det her, hele eksperimentet handler om delayed gratification. Altså udskyde sin behov. Eller i hvert fald udskyde at tilfredsstille de behov. Og det giver egentlig rimelig god mening. Altså hvis man sidder og tænker på, alle de gavnlige beslutninger, der er i ens liv, er jo typisk noget, der gør ondt tidligere end senere. Så for igen at stroke min egen ego, så handler det meget hurtigt om, jamen det her gavner mig ret meget, og går virkelig meget op i min karriere, og bruger rigtig meget tid, som jeg måske ikke har haft lyst til at bruge, på at komme i nogle højere stillinger, og blive bedre til de ting, jeg gør, for at tjene mange penge. Men nok om mig. Hvis man lige tager den her viden her, og lige prøver at male det over alt andet, så giver det egentlig ret god mening. Jeg tager ved med, at dengang man gik i gymnasiet, der kendte vi alle sammen nogen, eller man var måske selv den person, der tænkte, det her, det er røvnederen, det har jeg ikke lyst til. Kunne det ikke være rimelig fedt bare at sige, fuck it, drop ud, tage ud af fest og have det fedt? Og jo, det har man nok rimelig meget ret i. Jeg ved i hvert fald, jeg kunne ikke lide at gå i skole, heller ikke efterfølgende. Og jeg vil nok synes, det var rimelig fedt bare at droppe ud. Men man tænkte jo ligesom på, hvad er det, jeg mister i fremtiden ved at droppe ud? Det samme kan gælde ens spisevaner. Og der vil jeg lige sige, der er altså en skyld en. Det tror jeg fremgår meget tydeligt. Men der ser man også typisk, at folk, der er sundere, det er folk, der tænker, at det her, det gør jeg for mit eget helbreds skyld, så nu spiser jeg lige lidt kedeligt, eller siger nej til en sodavand, eller noget lignende. Og det samme gælder måske også stoffer. Man siger nej, fordi man ved, hvad det kan munde ud i, at det kan ødelægge dit liv, men det føles jo egentlig rimelig lækkert lige nu og her måske, men nej tak. Eller utroskab. Jo, det kan godt være, det kilder lidt i maven her til den her julefrokost her, men når jeg så kommer hjem, og ens kone og 4 børn går fra en, jamen så synes man nok ikke, det er særlig sjovt. Så det hele handler egentlig om at sige nej til noget lige nu, og så få det tenfold senere. Jo, selvfølgelig nyd også lige livet, mens du er her, men sørg for, at du også baner vej for et bedre liv bagefter. Jeg ved eksempelvis, at jeg har overdrevet virkelig meget. Et af mine problemer er, at jeg faktisk, siden jeg blev færdiguddannet, der har jeg slet ikke blevet ramt af livsstilsinflation. Jeg lever stadig rimelig billigt, og i nogle måneder, der har jeg altså haft en løn, hvor jeg er blevet udbetalt over 100.000 kroner, men jeg har stadig levet på det samme, som jeg gjorde, da jeg var studerende. Og der kunne man jo så tænke, jo, det vil nok ikke rykke så meget mine investeringer, at jeg lige brugte lidt mere på mig selv, når nu at jeg alligevel investerede og tjente så meget. Men det er måske også lige en øvelse, jeg skal blive bedre til. Ja, det som de her skumfiduser egentlig lærer os, det er at udsætte sin behov tilfredsstillelse. Er altså langt bedre end at høre på motivational speeches af Tony Robbins eller Andrew Tate eller hvem ved jeg, alle de der mærkelige guruer, der nu er online, som vil tage penge for at råbe dig i hovedet og alle de her mærkelige ting. Ja.
det var rimelig cringe. Jeg tror, jeg drikker den her færdig, og så venter jeg meget lang tid med at filme mig selv og snakke om det her ting igen, tror jeg. Nå, men tak for nu.